Jeg vil prøve at vise lidt om, hvordan man kan benytte Gauss-elimination til at løse et ligningssystem, som det vi har skrevet op her. Det første skridt, vi benytter os af, det er at få skrevet det ud på udvidet matrixform. Så vi begynder med en matrix herover, og så er det ellers bare at flytte værdierne over. Inden vi gør det, så kan vi bemærke, at alle x-værdierne står under hinanden, y-værdierne står under hinanden herover, tilsvarende med z-værdierne. Så det er umiddelbart at bare flytte koefficienterne over til den udvidede matrix. Så det første vi gør, det er at flytte 4-tallet over. Og så er det ellers 7-tallet for y og 8 og 2. Så det var alle koefficienterne i den første række. Tilsvarende gør vi så bare for den anden række med 5, 8, 13 og 0. Og så har vi 3, 5, 7. Og 1. Så nu har vi fået ligningssystemet over på matrixform eller udvidet matrixform. Og det vi så gerne vil nu, det er at prøve at få gjort det så simpelt som overhovedet muligt. Og det kan vi gøre på forskellige vis. Det vi må, det er at vi må tage nogle rækker og lægge sammen med nogle andre, eller trække fra hinanden og lignende. Og del 1, det er at få et tal til at stå et eller andet sted her i første kolonne. Og det er måske lidt utraditionelt, det jeg har tænkt mig at gøre her, men jeg vil sige række 1 og så sige minus række 2. Og det er udelukkende, fordi jeg kan se, at der er en forskel i de her to værdier, og så i stedet for at arbejde med en masse fjerdedel, så vil jeg hellere trække dem fra hinanden og så få noget lidt mere håndterbart ud af det. Så vi har 4 minus 5, det giver pladsen, der er minus 1, så har vi 7 minus 8, også minus 1, så har vi 8 minus 13 minus 5, og så har vi 2 minus 0, så det giver et total. Og alt det andet, det holder vi bare som vi har fat i før, med 5, 8, 13, 0 og 3, 5, 7 og 1. Så langt så godt. Så det næste vi vil tage fat i, jeg skriver det bare hernede, så kan vi så slippe af med eller få lavet et 1-tal på den her plads. Det gør jeg lige inline, så den egentlig bare ganger igennem med minus 1. Sådan der. Fordi så har jeg et tal på den plads heroppe, og det vil jeg gerne have. Og det næste skridt, det bliver så at udnytte det her et tal til at slippe af med de resterende ligninger. Så vi kommer til at se på R2 minus 5 gange R1. Og 5-tallet, det er fordi, der står 5 på den plads her. Fordi så har jeg 5-tallet minus 5 gange 1, så det bliver 0. Så slipper jeg af med den faktor, der står her. Jeg tager lige første række, flytter ned. Så langt så godt. Og så den næste række, det er hvor den her beregning hører til. Så det er 5 minus 5 gange 1, det bliver 0. Så er vi 8 minus 5 gange 1, så er vi på 3. Så har vi 13 minus 5 gange 5, det er 25. Så er noget med minus 12. Og så er vi 0 minus 5 gange 2. Så det ender med at blive 10. Og hvad har vi ellers hernede? Tilsvarende kan vi så gøre med række 3. Sige minus 3 gange række 1. Jeg har lige glemt at skrive række 1 herop. Så har vi 3 minus 1 gange, eller 3 gange 1. Så det giver 0. Vi har 5 minus 3 gange 1. Så er der 2 tilbage. Vi har 7 minus 5 gange 3. Så det må blive noget med minus 8. Og den sidste her, det er altså 1 minus 2 gange 3. Eller 1 minus 2 gange 3. Så det må ende med at blive 7. Sådan der. Og allerede nu begynder det jo sådan set lidt kønnere ud med vores ligningssystem. Hvad kan vi sådan ellers finde på?
Jeg vil prøve at sige, at jeg tager række 2 og trækker række 3 fra. Igen en måde for at få smittet det tal ind. Så på den her plads, der har vi 3 og så minus 2. Det giver et tal. Så har vi minus 12, minus, minus 8. Det giver minus 4. Og vi har 10, minus 7. Så er der 3. Så er det bare den nederste række, vi skal have fyldt op igen på den her måde. Så lige nu der går jeg bare sådan stille og roligt igennem og ser, hvad vi egentlig kan slippe af med. Så i næste skridt, der kan vi tage det tal, der står her, og benytte til at slippe af med et tallet i rækken ovenover. Det vil vi starte med, så det er noget med at tage række 1, og så trække række 2 fra, fordi de er samme fortegn. Og så se, hvad kommer der til at stå der. Et tallet her minus 0, det giver et 1 tal. 1 minus 1, det er 0. Så 5 minus 4, det bliver, eller minus, minus 4, det giver 9. Så minus 2, minus 3, så minus 5. Så langt, så godt. Den anden række, den beholder vi. Så vi har 0, 1, minus 4 og 3. Og i den tredje række, så er 3. Der er minus, og vi så 2. Er 2. For at slippe af med den. Plus 1, 0, minus 0, giver 0. Så har vi 2. Minus 2 gange 1, det giver også 0. Så har vi minus 8, minus 2 gange 4, det giver 0. Og så har vi noget, der ender med ikke at gå op her, men vi har i hvert fald 7 minus 2 gange 3, og det giver et tal. Så langt så godt. Nu har vi faktisk fået skrevet den her så på så simpel form, vi nu kan gøre. Det vi kalder reduceret række echelon form. Og vi kan se det på reduceret række echelonform ved at finde pivot-elementerne, altså det første element i hver række, der er forskellige fra 0. Det vil sige et tallet her, og et tallet her, og et tallet her. Og så er vi faktisk ikke helt på plads, hvis det skal være sådan. Men hvis vi ser på den første 3 gange 3 del af matricen, så under eller over alle pivot-elementerne, der står der kun 0'er. Det vil sige, under det her pivot-element, der er der to nuller. Og over under det her pivot-element, der er der et 0 og et 0. Og det betyder, at vi er på den her reducerede række echelon-form. Så står der godt nok ikke nuller ovenover den her over, så det mangler vi egentlig. Men lad os lige stoppe med at snakke om reducerede række echelon-form her. Det vi mangler at gøre godt med her, det er at prøve at få skrevet det tilbage på almindelige, som almindelige ligninger. Og se, om vi kan finde løsninger. Og den første, det svarer til 1x plus 0y plus 9 skal være lige med minus 5. Der skal lige et sæt på der. Sådan der. Så har vi 0x plus 1y minus 4z skal være lige 3. Så langt så godt, så vi har ikke problemer endnu, men 0x plus 0y plus 0z, der skal være lige med 1, det giver et problem. Og det vi når frem til, det er, at der ikke findes nogen løsninger. Så der findes ikke nogen løsninger til alle tre ligninger. Altså et sæt af x, y og z værdier, der løser dem alle sammen, fordi vi har et tal, der er forskelligt fra 0 herover, men det skal være lige med 0 gange x, 0 gange y og 0 gange z. Så
Der findes faktisk ikke løsninger til det her ligningssystem. Men det har vi fundet ved hjælp af Gauss-elimination, hvor vi har gradvist gjort ligningssystemet simplere og simplere ved at først at få samlet et-taller bestemte steder i matricen, og så derefter ved at benytte et-tallerne til at tage andre dele af ligningssystemet ud.